for orkestret og sangeren er det altid vigtigt at have en rigtig god lydmand, og det har vi her i en herre, der hedder Troels. Han er her fra byen, mine damer og herrer. Han har fulgt med i næsten 3 år nu. Skal vi give ham et bifald også?